Duergo situs transit per purgatorium iam immiritis culpis. Duergo situs transit per purgatorium iam immiritis culpis. Det er tåbeligt at sige, at man skal tro sådan eller sådan, fordi konger, fyrster og flertallet tror det. Vi er ikke blevet døbt til konger, fyrster eller til flertallet, men til Kristus og Gud selv. Vi kaldes heller ikke konger, fyrster eller flertallet. Vi kaldes kristne. Sjælen kan og skal ingen råde over, hvis han da ikke kan vise den vej til himlen. Men det kan intet menneske gøre, blot Gud alene. Hvorfor er det egentlig, du bliver konfirmeret? For festen og for gavernes skyld. Det er ikke for Gud? Nej, sgu da. Bliv hos mig med din fred, og giv mig mod til at leve, som du har lært mig.